Vinker vi til børnehaven? Har I det godt? Har du? Det har jeg i hvert fald. Hvad er det, du er begyndt at gå i nu? Jeg går i skole, og det er rigtig sjovt at være der. Kan du selv, hvad I laver? Vi synger nogle gange sange mange tyske vanske sammen. Og hvem vil høre det? Sange mange tyske vanske, første fra det saguge. Sange mange tyske vanske, første fra det saguge. Give us 7 days, give us 7 days, give us 7 days, sing we. Sang de mange tyske vanske, første fra det saguge. Det var en god sang. Hvad laver I mere? Går du til svømning? Og jeg går også til svømning og nu. Og på mandag skal vi ud og køre skolebus. Nej, det er rigtigt. Hvor var det, I var henne på noget græskar noget forleden? Og forleden dag, der skulle vi hen og hente græskar. Nej, hvad skal I med dem? Pumpkin. Ja, Og nu er far på, ikke? ja, det er rigtig fint. Der er I på, jeg har lavet. Hvad for nogle fag har I i skolen? Hvad for nogle ting? I har matematik og spansk og sådan noget? Vi laver sådan spansk og rigtig meget. Måske du kunne tælle på spansk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, det er rigtigt. Og du kan måske også på engelsk? Yes. Ja. Og hvem vil høre det? Jeg Det tror- tror jeg alle sammen vil have at høre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Ja, det er flot. Og hvad er det, du siger? 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 22. Ja, det er fint. Hvad så? Hvad siger du? Hvad er det, du siger, når du bliver overrasket? Oh my god. Hvad hedder din lærer? Min lærer hedder Miss Karen. Ja, det er rigtigt. Og så er der også nogle venner, der hedder Sjone. Og en hedder Sjone, det er en pige. Og en anden hedder A. Og en anden hedder Gabriella. Og en anden hedder... Hvad var det nu, det var? Jæva. Og hvem vil du sige hej til her? Hvem tror du sidder og ser den? Cornelia og Julie. Og hvem mere? Hvem tror du mere vil se den? Gange Og hvem mere? og Jens Og hvem mere? og Gustav. Kan du huske flere? Hvem? Samuel. Hvem er de voksne? Jeg så også Gange lige før. Nå, ja. Og Britta. Det er rigtigt. Og hvem mere? Og så kommer der Lisbeth. Og Dorte. Og Eva. Og hvem er flere af børnene? Kan du huske flere børn? Det er også svært at huske alle tingene, ikke? Og Dune. Vil du vise rundt ude i haven måske? Skal jeg vise jer Eller måske i dit værelse? rundt? Så jeg over det hele. Ja, skal vi bare tage dit værelse udenfor, okay? Så vis vej til dit værelse. Hvor er dit værelse? Kom her, så kan I se. Jeg kan se, hvis jeg bare se det hele. Ja, du er heldig, hva'? Emmas seng her. Og du har dit eget badeværelse. Og her Hva'? og så skal jeg Ja. Og så du har også et andet skab herinde, ikke? også nogle andre skabe. Du har rigtig mange skabe. Ja, det er fint. Kan du vise udenfor? Så skal jeg vise jer udenfor. Så skal vi se det. Ja, så det er jo også. Og så kan I se. Det er rigtigt. Og så går vi igen. Ups. Må vise børnehaven, hvor der er udenfor. Hvad er der udenfor? Der er lyst herude. Og så her. Så viser vi jer. Det er hvad vi har. Kan du vise palmerne? Kan du pege på dem? Og se.
Ja. Og et lille legehus. Eller et lille legestativ, ikke? Og et lille legestativ. Hvor Krammer render rundt. Og Krammer render rundt. Kan du vise søen? Kan du vise søen? Det er søen. Kan du vise swimmingpool måske? Det er rigtigt, der er alligator i. Så man skal ikke bade i den i hvert fald, vel? Der er nogle fireben måske. Jeg viser jer her. Det er swimmingpool. Hvor vi bader nogle gange. Ja, det er dejligt, ikke? Med børnehegnet op, så I ikke drætter i. Og børnehegn. Jeg tror måske, du skal vinke og sige farvel, Emma. Hej. Ja, det gør det, ikke? Og kommer du på besøg en dag måske? Ej,